Hey, jeg er Benny One, og velmkommen tilbage til noget mere Gravit Holes. Lige nu der flyver jeg, fordi vi skal lige hen til Danish's base, hvor udover Danish, så står Brian og Maja og Gex. Ja. Gex er lige ude og stabilisere dyret. Hvad for det er fandme sket? The animal needs stabilizing. Se, Maja, sagde du lige, hvad for en af dem? Ja, det sagde hun. Så du hentyder til, at du selv er et dyr, eller hvad? Maja, Gex, Maja har lige sagt med et dyr. Nej, jeg tænkte, jeg var et dyr. I har jo to i sengen, dyr. I sengen, der er hun videre af med et dyr. Det lyder meget spændende. Det kan du alligevel ikke huske noget om. Banding er en tiger, om søndag. Nej, vi har faktisk lige haft afstemning, og Gex, han er jo, han har været valgt igen, og sådan noget der, men jeg har lidt, jeg tror lidt, jeg har glemt at informere mine seere om, at der har været en afstemning. Men der er nogen, jeg kunne se i sidste episode, der var nogle comments, der var sådan, du er godt klar over, at der var en afstemning, og sådan noget der, men jeg har nok ikke været helt klar over, at der var nogle afstemninger, ja. Men det er til gengæld, så det var også en god måde at redde den på, ikke? Ja, hvis det ikke, der var nogle afstemninger, så Jeg har ikke reklameret for nogen steder overhovedet. Danish, hvad er det egentlig, du er gang med at bygge her? Det er min, mit fjernlager. Som ikke er en base. Nej, det må man ikke. Ej, det må jeg nok sige. Det er et pænt fjernlager, de har lavet, Danish. Mm, det er et rigtig lækker fjernlager. Jamen selvfølgelig sige, at hvis det her det bliver, viser sig at være en base, så er vi jo nødt til at nedsætte en Lad du også danske to. Det vil jeg lade være op til min viceborgmester spindoktor. Og jeg skal ikke. Der er blevet sagt kommission. Ja. Nej, men faktisk så er I, udover at Gekseren er blevet mester igen, så bliver der uddigeret nogle poster. Og der bliver jeg jo ansvarlig for dyrene. Alle dyrene på Gravet Hul. Og det inkluderer jo også hestene. Det er en genial leder, vi har. Og det synes jeg, det glæder mig rigtig meget. Jeg glæder mig rigtig meget til at skulle udføre den post, den opgave, som den lovlige borger jeg nu er blevet. Så det bliver og rigtig. Så du bare lige vide, at Gex har masser af dyr. Jeg kan selvfølgelig ikke håndhæve reglerne før de har udkastet dem. Jamen det er rigtigt, men jeg har faktisk en bog og en fjerde. Jeg vil også lige fortælle dig, Benny, at du skal huske på. Områder, der ligger i internationalt farvand, kan selvfølgelig ikke straffes af henhold til offshore. Jamen, Brian, jeg vil også lige have, at du tænker på, at det er mig, der skal godkende alle dine byggerier fremadrettet. Jeg er overrulet af mig, Benny. Jeg vil lige sige, at jeg mangler lige en inksack, så jeg kan begynde at skrive nogle regler. Jeg kan lige skaffe en til dig. Kan du? Jamen, jeg har lige været ind og kigge i din kiste, jeg kan ikke, der var ikke nogen. Jeg har fået lov af Gex. Han har jo så fået lov, men jeg spurgte, sagde faktisk til ham, du må godt. Ja. Og jeg har også fået et par mending vinger af, hvad hedder det, af Brian, som jeg er utrolig glad for. Og jeg har fået Brian af... Det er jeg glad for, Brian er blevet min nye nabo, jo. Mm-hmm. Og jeg har faktisk fået bygget hus færdigt. Jeg tænker faktisk lige, at vi kunne have vist det nu. Skal vi lige tage en plus? Det lyder bare så ulækkert, altså. Skal jeg lige tage en plus over mine? Benny, jeg kan lige give dem deres insects. Maja, hvad der er galt? Er det, fordi du ikke har nogen vinger, eller hvad? Jo, de fungerer bare ikke så godt, men det er okay. Fungerer ikke så godt, men du skal være velkommen til at aflede den tilbage til, hvor du har fået den fra. Brian, nu gør den det der igen. Du har da ikke dine vinger på nu, Maja. Hvad skal du nu? What the fuck? Hvad sker der? Det er nogle gange, når man lander med vingerne på, så bugger, så får man bare moonboots på. Sådan der. Fucking det var, jeg skulle bare have en, tror jeg. Ja, men jeg har taget 6. Du skal også have en 4, ikke? Dem har jeg masser af op i mit filter. Den lukker du bare selvfølgelig. Du kan ikke tage 6, vel? Du kan ikke, det er ikke noget, du kan inhalere eller sådan noget. Det er noget, du gør, ikke? Ja, man kan godt tage 6. Det kan man. Ej, jeg kan det hedder surprise. Er du klar med bibe-lyden der, eller er det okay med dig, eller skal vi være? Nej, det skal jeg skal ikke til at bibe noget ud. Det gider jeg simpelthen ikke. Du skal ikke bare, du ved. Kvinder producerer jo og de bliver glade, så... Men nu synes jeg, udover det... Hvis ikke, så burde blod, altså også fint, skulle jeg sige. Så har du indsat, ikke? Og med det sagt, så synes jeg, at vi skal gå hen og se på min nye base. Dennis, du har faktisk... Det kender du ikke noget til, skat. Du har ikke set... Nu skal I da være med det der, og nu skal... Dennis, skal jeg Dennis! Hvad nu? Andreas. Vi skal følge efter mig. Kom med. For helvede, lad mig slå.
Jeg synes nogle gange, man skal bruge sådan lidt mange raketter for sådan at lette. Jeg kan ikke, for jeg kan det bare mig. Bare gør det, at du hopper ud fra en kant, og så begynder at svæve, og så bruger du en raket på at flyve. Det andet er det spild. Nu står jeg bare nede på basen. Ja. Især nu, hvor raketpriserne nok stiger en lille smule. Hvad mener du med det? Jeg får noget FK-tid i nat. Jamen, det er fordi, at jeg skal have kapaciteten. Vi er i gang. Nu har du også fået vinger, ikke? Danish har bare vinger. Brian har vinger, Crane har vinger. Jeg er klar, hvor mange raketter I tykker igennem på en enkelt dag, mand. Det kunne være, jeg også skulle begynde jeg at lave sådan. Jeg bruger gerne fire stacks om dagen. Seriøst? Jeg bruger i hvert fald 7 stacks om dagen. Jeg tror, jeg har brugt 2 indtil videre. Ja, det er noget af et forbrug, kan du godt sige. Jeg producerer den eneste, der producerer alle de raketter, mand. Så kom dog i gang for helvede. Tror du, jeg tryller det frem med Crane, eller hvad? Ja. Det, det er kun Craner, der gør sådan noget der, det ved jeg godt, X-ray og alt det der. Men det er mit hus, det her, man. Det er faktisk mit første sådan rigtige hus. Jeg har stadig mit hotel, jeg har været at bygge. Hvorfor skal... Hvor er du i gang med at bygge et hotel henne? Ja, det er flot, det her. Jamen, hans grund inde i spawn, der har han været i gang med længe meget. Inden du fik dit værv, så slap af. Men det er mit hus, jeg ikke rigtig får bygget noget herinde endnu. Men der kommer nok nogle ting, tror jeg. Skat, du kan jo selvfølgelig kun begynde at rette ting, der bliver bygget fra det. Ja, jeg skal bare være, jeg synes bare, han sagde, at jeg skal begynde på min hotel. Brian, nedefra, det er Brian, der bor ved siden af, jeg ved faktisk ikke, om vi skal til at lave nogle marker heroppe, du ved. Jeg regner ikke med, at der er flere, der bor sammen med os. Det ved jeg ikke, altså, jeg tænker på at lave noget sådan noget parkområde eller et eller andet. Nå, fordi jeg har tænkt på at lave noget andet farm et andet sted. Jeg faktisk gerne bo heroppe, faktisk. Ja, fedt. Det kunne være hyggeligt. Jo flere bedre. Hold op. Vi er sådan strandvejen, det heroppe. Ja. Du må snakke med mig, om du får lov til at... Ja, det må du også snakke. Så bygge ansvaret. Ja, Daniel selvfølgelig blevet ordensmagten igen, og Brian er... jeg skulle lige til at sige, at Brian blev visevært, men det er ikke det, det hedder. Visevært. Det er lige så dirty work, som visevært. Visevært. Det er lige så dirty work, han laver. Ja, jeg vil sige, det har været rigtig meget... Gæk, skal du bygge lige der? Ja. Er det ikke meget... Jeg har ikke godt haft, jeg ville jo godt måske have en lille kartoffelmark, men det bliver nok en meget lille kartoffelmark, jeg så får nu. Du kan lave en lille kartoffelmark herovre. Nå ja, det kunne jeg også godt gøre. Ej, det er måske også lidt tavligt, det her egentlig. Det skal lige fjerne det der. Det kan faktisk være. Jeg er så god at rydde op efter dig. Jeg må stå over og bygge det af cobblestone gigs. Hvorfor skal Dave rydde op efter dig? Jeg forstår ikke, hvad sker der her? Det er det, jeg er i gang med at lave et fundament, jo. Du kan da ikke bare tage... Ej, jeg kan det tage en gris! Hvad? Maja, hvad du står og siger der, skat? Det kan da være, jeg skal til at uddelegere min første bøde. Nej, det var fordi, at ja, den gik på den der kørebane. Maja, hvor er du henne? Så kørte den lige ind i grisen, og så men Nitter, har du lige sagt, at du har kørt en gris ned, eller hvad? Har du lige mishandlet et uskyldigt dyr? Hun kidnapper en gris, simpelthen. Maja, hvor er du henne? Den er væk. Har du slået den ihjel? Nej, den er der hernede. Det er simpelthen bare ikke okay at slå dyr hjem. Du har efterladt en stakkels gris ude i naturen. Nej, fordi den havde det fint, den kommer fra naturen. Du skal være rigtig. Det har betalt at køre den langt væk, og så er der... Nej, jeg har ikke kørt langt væk. Noget kunne jeg nåede fange den. Du skal bare være rigtig glad for. Jeg er nødt til at lave den rette regelsæt. Ja, jeg sidder med, og jeg lover til min næste episode, der har jeg forladet et regelsæt, og så læser jeg dem højt. Så det vil så sige, at når I tager villagers fra deres hjem... Prøv at det er ikke noget med menneskerettighed at gøre. Ingen menneskerettigheder. Det har vi ikke noget. Men så når en stakkels gris går ind i min vogn, så er det forkert. Men du skal ikke køre grisene ned, og så hvad lige der? Nej, det gik ind i min vogn. Så kan du bremse jo, ikke? Det kan jeg sgu ikke, når jeg ikke er med vognen. Og om der var et barn, der gik ud foran min sportsvogn. Man skal bremse. Jeg kunne ikke, når jeg ikke var i den. Jamen, den kørte fra regnen, den kørte af sig selv. Jeg var jo ikke i den. Så du har en herreløs vogn lavet på rampage Maja, rundt i serveren. Maja, hvad fanden er det noget? Det er simpelthen forværket. Bare sæt den over. Det er så farligt, det der. Jeg nåede ikke at komme i den. Det er pisse farligt. Jeg synes ikke, det er okay, Maja. Jeg synes bare, du skal glæde for, at jeg ikke har skrevet de regler endnu. Maja, vil de venligst komme og godkende min byggeplan? Jeg kommer. Må jeg gerne nogen? Hvad fuck sker der for din stemme i dag, altså? Den er helt cracky, men, altså. Det der sker, jeg har strammet mit slips lidt for voldsomt. Det er, godt, det er det fordi, han er været kommet i de voksne strækker, du ved? Skat, må jeg gerne låne min raket, så jeg kan komme derop? Ja, selvfølgelig må du det, chill like a chism. Er du ved at komme i puberteten, ikke sagt det? Men hvis du ikke har vinger på, så hvor er du henne, skat? Jeg skulle lige tage det. Du har ikke lånt for mange raketter, vel? Nej, jeg lånt 20. Så kom her op. Det er dernede, Danish. Og du er sammen med ham. Au, lad nu være. Skal jeg spise mad igen?
Nå, det er faktisk mit hus, det faktisk ikke. Hvis der er nogle forslag til andet, du ved, i Mark, vi skal bygge siden af, eller noget af den stil der, så må jeg meget gerne skrive det nede i comments. Altså, ja, det er hvad er det næste store projekt, der er? Brian er også gang med et kæmpe projekt herover, det glæder mig sygt meget til at se, hvordan det... Det synes jeg er god. Jeg synes, at jeg skulle bygge det ud. Det er lige derovre. Rigtig stort ud over bjerget. Jamen, jeg vil bare gerne have godkendt det, der er bygget nu. Du er godkendt. Du må gerne gøre os fylde det bare. Mange tak. Det er da godt. Så det er ved, så vedtaget. Jeg skal bygge her. Så det. Men gik som bliver borgmester igen, og vi har så også udover det indført, at man kun kan være borgmester to gange i træk, og så skal der være ny borgmester. Det har vi bestemt ikke indført endnu på noget møde. Har vi ikke det? Det var et forslag, det er ikke blevet vedtaget i hverken DIA-klubben eller i regeringen. Eller så har jeg også, du ved... Jeg kan stille det som et lovforslag, og så kan vi lige kan få det stemt om det. Ja, jeg synes også på et tidspunkt, det behøver så ikke være lige nu, men på et tidspunkt kunne jeg godt tænke mig, at vi får måske noget afstemning omkring DIA-klubben, for jeg har lidt nogle problemer med DIA-klubben. Jeg ved, jeg gider ikke nævne nogle navne, jeg gider ikke hænge nogen ud, men der er flere, der er lidt utilfredse med DIA-klubben, så det kunne måske være fedt lige at snakke om det på et tidspunkt. Ikke nu, men på et tidspunkt. Vi behøver ikke snakke om det nu, men jeg synes bare på et tidspunkt... Hvorfor ringer du det op? Nej, jeg vil bare lige nævne det kort nu. Men det der er vigtigt lige nu, det er, at jeg skal have skrevet de regler der, og det gør jeg til næste episode. Og så det andet kan vi snakke om på et andet tidspunkt, det synes jeg, vi skal snakke om nu. Jeg vil bare lige så nævne det kort. I som tidligere ejer en illegal klub, burde have respekt for de klubben. Det har jeg også. Jeg har den dybeste respekt for de klubben, men det er heller ikke det, der er vigtigt. Danish, jeg tænkte på... Hvornår vil du gerne have det svært igen, fordi nu har jeg løbet rundt med det, jeg ved går længe, altså. Og du har bare ikke lagt mærke til, at det ikke er dine dislikes, du løber rundt med dig på. Er det ikke? Jeg tror, det er en uge nu, du har løbet rundt med den der, og jeg sidder og tænker, hvornår lægger han mærke til det, altså? Hvem lægger mærke til hvad? Jeg har løbet rundt med hans dislikes svær. Og vi sad der og prikkede til ham med det i dag tidligere, ikke så jeg? Gjorde det? Han optagede det ikke engang der. Det viser bare, at du ikke slår folk nok ihjel, jo. Jeg tror, det er i hvert fald en uge siden. Og du har ikke lagt mærke til det. Det er et for helvede. Nå, jeg tror faktisk, det var... Det var for denne episode. Jeg håber, I nød den. Hvis I gjorde, så må I huske at like. Hvis I gerne vil se mere af det her, så må I også huske at like. Maja, hvor fanden er du henne? Maja, hvorfor løber du altid rundt i baggrunden, altså? Jeg skal vise i dit hus. Nå. Jamen, vi ses. Meget snart. Hej. Det er som de andre sagde.